Goddag, deres majestæt. Goddag. Værsgo at sidde. Jeg hedder Villas. Jeg er 14 år, og jeg bor i Ringsted. Og spørgsmålet til dem, det er, har de nogensinde været ked af, at de ikke selv kunne vælge, hvad de ville være? Da jeg var på din alder, der var det kun et år siden, jeg var blevet, som skulle være tronfølger, og altså vidste, hvad jeg skulle i fremtiden, og være, så være dronning i Danmark. Og jeg kan huske, at både dengang og især lidt senere, da jeg var i gymnasiet på den tid der, tænkte jeg, at det var egentlig en kæmpe fordel, at jeg ikke skulle finde ud af, hvad jeg absolut skulle, eller havde lyst til, selvom der var så mange ting, der kunne have været. Mm. Men jeg havde min fremtid, det lå fast. Og så behøvede jeg ikke tænke på, om jeg ville være det ene eller det andet. Men på det tidspunkt ville jeg jo nok have været arkeolog, hvis ikke jeg havde den forpligtelse. Jeg vil ikke gøre noget af det, mine forældre de er. Fordi jeg synes, det er lidt kedeligt. Så vil jeg høre, hvordan de havde det med, altså, med at de jo ikke kunne vælge. Jamen, som sagt, jeg synes faktisk, det var en slags tryghed at vide, at man skulle lide det. Ja. Så var der selvfølgelig et tidspunkt, hvor man synes, det var besværligt, og man skulle tænke på, hvordan man gjorde, og huske at smile pænt, når folk kom ind i stuen, og alt det der, så var man, hvordan man skal opføre sig. Mm. Men det tror jeg, vi har alle sammen, inden vi bliver voksne. Nå, Vilas. Du ser helt lettet. Ja. Hvordan gik det? Det var ikke så slemt, faktisk. Det var ikke så slemt? Nej, jeg troede, det ville være meget mere sådan... altså, jeg ville kludre i ordene og sådan noget, men det gjorde jeg slet ikke. Det var... så vi havde sådan en lille samtale. Ja. Så det var meget hyggeligt, faktisk. Du er super sej. Godt gået. Goddag. Goddag. Mit navn er Louise Carbens. Kom og sidde ned. Tak. Nå. Jeg er kommet her i dag, fordi at... jeg vil jo stille dig et spørgsmål, og fordi at jeg selv prøver at blive mobbet, og jeg kom vred og ked af det hjem fra skole hver dag. Og jeg er så flyttet skole nu, og jeg har fået det rigtig godt, og jeg ligesom kommer glad hjem fra skole hver dag. Så mit spørgsmål til dem var, om der var mobning dengang deres majestæt var barn. Det var der helt sikkert, for børn er ikke blevet, var ikke sødere dengang, de er i dag. Eller lige så søde måske. Men det er helt sikker på, at det har eksisteret. For jeg tror altid, at der har været nogen, som blev mobbet, og nogen, der gjorde, der blev mobbet. Og det er en rigtig dum lille ting. Ja. Og det er ikke sjovt for dem. Og jeg kan godt huske, at jeg har hørt om folk, der var kede af, og, når de havde været i skole. Hvor går du i skole nu? Jeg går i skole over i Allerød. Jeg har sådan boet i Allerød Kommune, men der er jo flere skoler i Allerød. Ja, vist, det er en stor... Der er mange børn der. Er du blevet glad for din nye skole, så? Meget glad. Ja, det var godt. Jamen, ha' det godt. Lykke til. Goddag, deres majestæt. Ja. Vi kender jo alle sammen mennesker, som der inspirerer os til at gå nye veje. Personer, som at der trænger ind og giver genklang, så vi kan høre nye toner af os selv. De har været en af disse personer i mit liv. Især i deres kreative arbejde, da jeg i mit daglige virke er grafisk designer. Så mit spørgsmål er, hvem har mon inspireret deres majestæt? Ja, det er svært at sige, men jeg havde jo en, eller jeg kommer jo en familie, hvor der har været flere, som beskæftiger sig med kunst. Min mor var meget optaget af det, min far var meget musikbegavet. Jeg havde en onkel, en af min mors brødre, som var designer, Sigvard Bernadotte. Så der var ikke noget mærkeligt i, at man beskæftigede sig med det. Og min mormor, som jo døde, da min mor var en lille pige, var en glimrende maler. Så det der med at beskæftige sig med kunst, det var ligesom, det var der ikke noget overraskende over, tror jeg. Mine forældre synes, nå, jamen, ja, hun tegner hele tiden, og det gjorde hun så. Så det har jeg altid, og de var forældre søde med det, og min morfar, den svenske konge, han var optaget af, at jeg faktisk kunne lide kunst, og kunne lide at udtrykke mig i kunst. Så han vejledte mig faktisk også på den, blandt andet på den måde, at ja, som barn, så giver man jo folk tegninger, ikke hele tiden. Men så på et tidspunkt, og der har jeg så været
næsten voksen, så kunne min mor fortælle mig, at jeg havde så sendt ham 2 tegninger. Og dem havde han lagt ind i sin samling af samtidig kunst. Han havde en stor samling af tegninger og tryk og grafik. Fortsatvis svenske kunstnere, men også danske. Og det kan jeg huske, at jeg følte, at det var altså lidt af et ridderslag. Og hvad med den indre kritiker? Er det noget, de kender til? Det har man jo, ja. Selvfølgelig. Altså man tænker, er det her godt nok? Eller for det første, synes man jo selv, at man har begået noget fuldkommen genialt. Og det næste er så, at man tænker, der er noget med geniet der. Ja. Og så næste morgen, så ser man på det, og så tænker man, det er måske ikke helt ved siden af. Og så, ja, så arbejder man med det hele herinde. Jeg synes, det er meget spændende, og jeg er meget, meget heldig at kunne beskæftige mig så meget med kunst, samtidig med, at jeg jo har et helt andet job. Og de gør det så umådeligt godt. Tak skal de have. Det var sødt af dem at sige. Så tak fordi, at de er min regent. De har betydet utrolig meget for mig. Men det var rart at høre. Det var morsomt. Jeg hedder Torben Dahl og kommer fra Hobro. Ja. Og er taxachauffør dernede. Og jeg har jo sådan mange gange spekuleret over, jeg ser alle mennesker som værende lige. Og kan jeg godt have lidt svært ved at forstå, hvordan man kan have ret til helt specielle privilegier, bare fordi man er født ind i en speciel familie. Så derfor vil jeg gerne spørge deres majestæt, hvordan kan de selv forsvare, at de har de privilegier, de har, både med hensyn til status og økonomi? Jeg er jo statsoverhovedet, og derfor er der visse ting, der følger med. Der er forpligtelser, og der er også gode, nemme sider, der gør tilværelsen nem for mig. Men jeg er jo ganske klar over, at jeg er nok så privilegeret på mange måder. Det ved jeg udmærket godt. Og det er også noget, som mine forældre i sin tid var meget opmærksomme på og opdrog mig og mine søstre til. Og min mand og jeg havde også var meget opklar over, at det var vigtigt, at vi opdrog vores 2 drenge i den samme år, nemlig at man har privilegier, jo, men det betyder også, at man skal præstere noget. Og det har vi alle sammen gjort os umage for, og det ved jeg i øvrigt også, at det gælder mine 2 sønner, at sådan opdrager de også deres børn. At man er privilegeret, jo, men det betyder jo også, at man skal præstere det, der forlanges af en, og at man skal vide, at man er en held i dagen. Så de nyder deres privilegier, eller har de det samtidig selv svært med det? Jeg synes egentlig, at det er noget, man skal tage lidt afslappet. Fordi altså det gode, der sker ind, det har man jo aldrig til bunds fortjent. Men man kan være glad for det. Hej. That's my step. Værsgo. Tak. Jeg hedder Nana Fertudan-Joklit, og jeg skal læse et digt op for dem i dag. Provinsprinsesse. Membranbyens pige. Hende. Leoparden med shellac. Sætter hatten, hvis hun vil. Løftslet. Og mere end drabelig. Løber lineren til større læber. Skagensmalerens undervægt er intet mod den nye, tungsydelige glamour, der kommer fra en festlig generationssmerte. Og uden lommer bærer hun Danmarks fortidskrige for fædre og andre kridende mænd. I de prollede nederdele, i hendes lykkeaftener, gående imod viking. Det her digt, det tager udgangspunkt i en stærk veninde, jeg har, og handler om det pres, min generation kan føle, fordi at vi skal præstere på så mange punkter. Og det er et pres, jeg selv har mærket, som gjorde, at jeg fik stress. Og derfor vil jeg spørge dem, om de har prøvet at være stresset, om de har et godt råd til at blive mindre stresset. Jamen, ja, altså for det første, da jeg var på deres alder, der var der ingen, jeg vil ikke sige, at der var nogen, der ikke havde stress, men der var ingen, der vidste, at det hed stress.
Så jeg har aldrig tænkt på det på den måde selv, det må jeg sige. Men det er da klart, at man en gang imellem føler, at der forlanges meget af en, eller at man at folk synes, at kan hun dog ikke, og kan man nu også virkelig klare det der. Men de er altså digter. Jeg kan i hvert fald godt lide at skrive, ja. Det er spændende. Er det noget, de har gjort længe? Det har jeg altid brugt egentlig til, for eksempel i stressede situationer, så er det det, der sådan afstresser mig. Så jeg vil også høre, om de brugt kreativitet til at komme igennem det. Jamen, det har de nok ret i. Altså, når man har et eller andet, man også gerne vil og kan, eller synes man måske kan, så får man ligesom flyttet tingene ud og ind af hovedet. Så gør jeg jo oftest det, at jeg maler og tegner og laver ting med farver og med hænderne. Og det gør, at så er man koncentreret om det. Og hvis der så er noget andet, som egentlig presser, så kan det være en god måde at komme ud over det pres, der kan være. Det er nok rigtigt. Det kan jeg godt sætte mig ind i. Og det tror jeg gælder for os alle sammen, at det er, fordi det er klart en gang, at der er et pres på, at man skal gøre dit eller dat. Men så er det rart, hvis man har et eller andet sted, som er ens helt eget, hvor man kan gå ind og enten male, eller hvad det nu måtte være. Det kan også være noget, at man har en have, så man kan passe det, ikke mig, men altså, det er der mange, der har glæde af, ikke? Og også hvis man kan skrive, så er det klart, at det er sikkert det tror jeg er en vældig god ting. Jeg tror, det er en kæmpe fordel at have noget, man rigtig godt kan lide at gøre, og så måske ikke er det før det, som man udadtil forventede sig skulle kunne. Det er rart at have en hemmelighed med sig selv. Dag, deres majestæt. Jeg hedder Pia Bast. Tak fordi jeg måtte komme. Jeg er en kæmpe fan af dem, kan jeg sige, og jeg har fulgt dem siden jeg var 14 år. Og jeg vil spørge dem om, jeg har et spørgsmål til dem om, de har jo haft så mange store oplevelser igennem deres liv. Hvad har været den største oplevelse i deres liv? I mit hele liv? Ja, i deres voksne liv. Ja, det har været nok, da jeg mødte dem. Henri de Montpensier, som blev min mand. Ja. Og så var det også, da jeg stod på balkonen på Christiansborg Slot i 1972. Det var et meget stort øjeblik. Ja. Det var det. Det kan jeg godt forstå. Jo, og selvfølgelig, da jeg fik mine to sønner. Det er sådan, det er for enhver kvinde. Ja, det er det. Det ved jeg selv. Det har jeg selv prøvet to gange. Så. Jamen, det er godt. Men ved I hvad, det er så sjovt, I siger det, fordi at jeg havde nemlig selv tænkt på, at det var de to ting. Fordi jeg har fulgt dem jo. Kan jeg huske, som da de stod på balkonen, og jeg kan huske, da de kom ud i lufthavnen og hentede Henri. Ja. Som noget af det skønneste oplevelse at se deres forelskelse. Ja, det var en dejlig dag, selvom det regnede. Ja, men kunne se, hvor glade og forelskede I var. Det var så fantastisk. Så, og selvfølgelig også at få to børn. Det er jo dejligt. Og de er jo gået godt af vejen. Ja, tak. Ja, det er de faktisk. Ja. Og de har det godt. De har det fint, begge to. Ja, og de har det også godt. Ja, det var fint, tak. De kommer meget rundt, jo. Og hvor? De kommer meget rundt. Det gør jeg, og det er jeg vældig glad for. Det er jo fantastisk i min alder stadigvæk at have forpligtelser og et job. Det er så simpelthen flot. Ja, og det er de rigtig gør rart. Det er rigtig godt. Rart. Ja. Står de stadigvæk på ski? Det kan jeg desværre ikke mere. Det er rigtig ærgerligt. Ja. Men det har jeg betydet rigtig meget for mig. Ja, det kunne jeg forestille mig. At de selv skylder over. Det kan jeg ikke. Jeg tør ikke, men jeg kunne godt tænke mig det. Men jeg tør ikke. Nu er jeg også blevet gammel. Nå ja, men det kunne jo være, at de havde løbet, da de var Nej, jeg tør ikke. Jeg har aldrig tur. Jeg synes, det er fascinerende, men jeg har aldrig tur. Så vil jeg hellere ned og sole. Jeg har aldrig været særlig god til at ligge og være særlig. Goddag, deres majestæt. Værsgo. Tak. Tak, fordi jeg måtte komme. For 2 år siden mistede jeg en stor del af min familie inden for nogle ganske få uger. Først og fremmest min hustru gennem 49 år, og desuden begge mine brødre. Og jamen, det var jo... Jamen, det er meget voldsomt på en gang. Det var voldsomt, ja. Og derfor vil jeg gerne spørge deres majestæt, hvordan de har haft det med at komme videre efter sorgen og savnet over prins Henrik.
Jamen, han havde været dårlig i nogen tid. Og så jeg var, altså, da han kom tilbage, han havde været på en rejse, hvor han blev ret syg. Og det var så der i januar, februar 18. Og så kunne jeg jo godt mærke, hvad vej det gik. Og så der var nogen tid, mens han lå på hospitalet, og hvor man ligesom fik sagt til sig selv, det her, det er nok den vej, det går. Og det er klart, at man at det er en voldsom omvæltning i ens tilværelse, når man har været to, og så er man en. Ja. Men jeg har jo slet ikke været ramt sådan, som de har, med at der var så mange andre, der samtidig faldt fra. Og så fik jeg jo altså en opbakning fra, ikke bare min familie, men jeg synes fra hele Danmark. Og det var en støtte af de helt store. Det kan jeg love dem. Ja. Det efterlader jo et stort hul, fordi... Men det gør det jo. Når man har levet sammen i så mange år, jamen, det er sandt. Så er det jo halvdelen af en, der forsvinder. Ja, det er det da. Sorgen og savnet forsvinder aldrig. Men... Det gør den jo ikke, men når man i mit tilfælde oven i købet stadigvæk har noget, man skal hele tiden, det er en kæmpe fordel. Ja. Jamen, vi har jo simpelthen ved, at man skal sparkes ud i det, man skal videre. Ja. Der er mad at gøre, og det der, at man har mad at gøre, betyder jo altså også vældig meget. Jeg er uhyre heldig med at have en position, hvor jeg skal bruges hele tiden. Ja, så man kommer op af grøften lige så hurtigt, man kommer ned i den. Ja. Det forstår jeg godt. Der har jeg haft min datter og mit barnebarn. Det har været det var fint. Som heldigvis bor tæt på. Ja, det er klart. Så. Det er rigtigt nok. Jamen, jeg har også haft en stor glæde af mine to sønner og svigerdøtre og børnebørn, men det især, det tror jeg nok, at det er den fornemmelse, jeg fik af, at folk støttede op om mig. Folk, som jeg slet ikke kender. Det var virkelig, virkelig noget, der betød noget. Så i hvilke situationer i deres lange virksom dronning har de følt det mest sårbare? Ja, det kan man sige. Det er svært at sige. Især hvis man er lidt dårligt forberedt til et eller andet, så ved man jo godt, at nu skal man altså virkelig tage sig sammen, for det her skal gå godt. Og det sker jo, at man ikke er ordentligt forberedt. Man har simpelthen ikke gjort sig noget med. Men i reglen, så synes jeg nu, at jeg har haft så meget støtte af så mange forskellige mennesker. Både dem, der omgiver mig direkte, og folk i Danmark i al almindelighed. Og min egen familie, min mand, mine børn, mine forældre i sin tid, har givet mig meget støtte, så jeg føler mig virkelig... mad godt taget hånd om. Jeg hedder Ida Edelmark. Jeg var til optagelsessamtale på min ældste datters skole, som er en Rudolf Steiner skole. Og i den forbindelse talte vi lidt om brugen af tv og medier generelt. Og de anbefaler, at man har et lavt forbrug af den slags. Og især i forbindelse med måltider. Men vi kan altså godt finde på i min familie at sidde foran fjernsynet og spise aftensmad en sjælden gang imellem. Jamen altså, jeg kan jo godt se, det er jo ikke særlig dannet at sidde foran TV'et og spise aftensmad med sine små børn. Det anbefales jo selvfølgelig, at man sidder og snakker sammen omkring et aftensmadsbord, et spisebord. Og så kom jeg bare til at tænke på, om der findes nogen, der er så dannet, at de aldrig kunne finde på det. Kan de, deres majestat, nogensinde finde på at sidde foran TV'et og spise aftensmad? Stort set ikke, må jeg sige. Jeg har det også sådan, at jeg synes, at måltid for sig og fjernsyn for sig, det kan jeg kun give dem gerne inderlig ret i. Og jeg hedder Dorte Kok, og jeg er rigtig glad for god mad og god vin. Og det tror jeg også, at de er, og det prinske mand var i hvert fald, at have fulgt nogle udsendelser. Og i den forbindelse, når man jo godt kan lide mad og vin, så er der også et kalorieregnskab, som man er nødt til sådan at holde lidt øje med. Og det gør jo, at rigtig mange danskere, den nye nationalsport, er netop sport. Altså, at man går til noget og dyrker noget. Så jeg vil gerne høre, om de dyrker motion, for de har en utrolig flot figur. Ja, det var meget pænt sagt. Jamen, jeg må sige, at jeg dyrker faktisk ikke noget motion mere. Jeg har gjort, da jeg var yngre, men jeg er bare heldig, at det ikke, åbenbart ikke sætter sig så meget. Ja. Jeg spiser måske heller ikke så meget, som jeg gjorde, da jeg var yngre. Så det, men det er rigtigt nok, at det er morsomt med god mad. Og det var jo noget, som jo allerede min mor gik meget op i, at have et godt køkken, et
at servere god mad. Og min mand var jo ikke franskmand for ingenting, så der var, vi snakkede mad og mad. Det gjorde vi, og det var meget sjovt. Så det er ikke noget, at deres mand kun har bragt ind? Det har de altså også med hjemme? Ja, det havde jeg sandelig hjemmefra også. Ja, uha. Ja. Men min mands direkte franske forbindelse, det var jo, gjorde jo, at det var nu mere levende og sjovt. For han kunne også selv stå i køkkenet og lave ting, og det var rigtig morsomt. Jeg var lidt stolt af ham. Ja. Gennem længere tid har man snakket om, hvor langsomt det går med at få kvinder i topledelsespositioner. Og nu har de været dronning i 5 årtier, og dermed en enestående rollemodel for kvinder i ledelse. Jeg vil derfor spørge, om de føler, at det har gjort en forskel, at de har været kvinde i deres post. Det er meget svært at sige, fordi jamen, sådan var det jo. Og da jeg fulgte efter min far, der vidste man jo, at der skulle altså, nu blev det en kvinde, der var overhovedet i Danmark. Og der var det jo usædvanligt at sidde i en sådan helt top position, det er rigtigt. Men på den anden side, så har jeg ligesom aldrig opfattet det som værende specielt, fordi jeg var min fars datter, og derfor blev det på den måde. Ikke? Hvad har været det sværeste som kvinde? Jeg synes selv, at jeg havde mange fordele som kvinde, fordi det var usædvanligt. Ja. Og jeg havde den fordel som kvinde i mit job, at der var ikke nogen præcis sammenligning med, hvad min far gjorde. Det var ikke det der med, sådan gjorde den gamle konge altid, eller sådan ville den gamle konge aldrig have gjort. Nej. For det var jo en pige, det var en kvinde, og så vidste man jo, at det så anderledes ud, og det ville blive lidt anderledes. Og det var en støtte for mig. Jeg håber, at det bliver det samme for Frederik, når det bliver hans tur. At man vil aldrig sige, hvorfor gør han sådan, fordi han er en mand, og så det vil være anderledes. Ja. Og det håber jeg bliver hans fordel. Ja. Har de et råd til kvinder og mænd, for den sags skyld, der gerne vil have toppositioner? Jamen, at man skal gøre sig umage, det kommer ikke af sig selv. Jo, altså i mit tilfælde kan man jo sige, at det kommer af sig selv. Fordi det var jo ikke noget, man gjorde sig umage for. At jeg havde jo ikke en ambition om, at jeg skulle være statsoverhovedet i Danmark. Det blev sådan. Ja. Og så tager man det på sig og opdager så, at det er overordentligt spændende. Det er udfordrende, men det er også spændende og dejligt. Jeg tror, at jeg gætter på, at for en kvinde, der opnår en høj position i et eller andet foretagende, der må det være kolossalt vigtigt at vide, at det er fordi, jeg gjorde mig umage. Og sådan, at det bliver dygtigheden, evnerne, og ikke, at man var, om man er kvinde eller mand. Det tror jeg er frygtelig væsentligt. Og det er også det kommer an på. Og karakteren, forhåbentlig, hvis man har en. Jeg er mormor og farmor til 5 børnebørn, og jeg elsker at være sammen med dem. Når de er hos os, og de overnatter om natten, laver tit pandekager til dem om morgenen. Og mit spørgsmål lyder, hvordan er dronningen farmor for deres børnebørn? Jeg har jo altså det, at jeg ser egentlig ikke mine børnebørn nær så meget, som jeg burde og også gerne ville, men vi har alle sammen meget forskelligt at lave, og jeg har jo et job stadigvæk, som tager en hel del af min tid. De dukker op uanmeldt indimellem, gør de ikke? Børnene, nej, ikke så meget, fordi de har jo altså også noget, de skal hele tiden, og sådan. Så det er ikke så meget, at de bare pludselig står i døren, det gør de faktisk ikke. Og det vil jeg sådan set heller ikke altid. Nej. Det er dejligt at følge, hvordan de udvikler sig. Jeg er rigtig glad for dem og stolt af dem. Ja, Lisbeth, jeg er jo nået til den alder, hvor man også skal bruge briller. Ja, det kommer jo. Ja, det gør det jo. Baggrunden for mit spørgsmål til deres majestæt er en nysgerrighed omkring, når man som kongelig kommer rundt i Danmark. Og man møder folk som jeg, den almindelige dansker, og man så virkelig møder hverdagens dansker. De vil jo nok opleve, at der undskyld udtrykket, er lagt et ekstra lag glasur på, når de er på besøg. Og det står nok lidt i kontrast til, hvordan vi andre lever.
Mit spørgsmål er derfor, kan man som kongelig få et autentisk indtryk af danskernes hverdag og liv? Det tror jeg er så i høj grad, man godt kan. Og for det første kan man jo godt læse aviser. Og det hjælper. Plus at man, ja, det er ikke et spørgsmål, jeg er ukendt med. Jamen, fordi man ved jo godt, altså når man kommer på et besøg et sted, så er der fejret på gaderne, og så har man nettet, hvad man kunne og sådan noget. Men man kan jo godt se, om der er nymalet. Ja. Og gætte på, og det var der måske ikke i forgårs. Ja, det er klart. Og så er det jo altså heller ikke sådan, at man kun ser de steder, man bliver vist. Man ser jo meget mere, og man kører jo også rundt i landet, når man skal fra A til B. Og på vejen til det ene til det andet, så kan man jo godt se, at det ser lidt træt ud der. Ja. Eller det er nok ikke så godt lige her. Nej. Eller andre steder siger man, altså jeg var forbi her for 2 år siden, og der så det ikke så godt ud, men nu ser det da meget bedre ud. Ja. Så man brænder jo øjne i hovedet, og måske også ører i hovedet. Så det kan godt gøre indtryk, når man kommer ud og ser, at der er blevet taget tiltag til... Ja, og så har man, kan man da vel sige, at jamen, så bliver det flankeværk med alle. Ja, rigtigt. DR og kongehuset er jo noget af det, der er allermest centralt i hvad man kan sådan kalde det danske fællesskab. Og det giver jo selvfølgelig nogle interessante muligheder, men der giver også nogle begrænsninger. Så det, jeg er meget nysgerrig på, det er, hvad de misunder den almindelige dansker, og hvorfor? Jeg har vist ikke grund. Jeg misunder folk. Jeg hører ikke til de misundelige for en løve. Det spiller jeg mig ind der. Men man kan måske... Jeg synes faktisk, at det er meget svært ikke at være meget glad for, som jeg har det selv. Altså på en... At vide, samtidig med, at jeg ved, at jeg er overordentligt privilegeret. Og der er så... At folk er så venlige imod mig. Så hensynsfuld, og så går op i, hvad både jeg og min familie foretager, og så følger os i gode dage og vanskelige dage. Og det er en støtte. Det er en virkelig støtte. Det synes jeg. Jeg kan ikke påstå, at jeg egentlig, tror jeg, misunder folk ret meget, fordi jeg er jo vant til, at det er forskelligt, hvordan folk lever og hvordan folk har det. Det tror jeg er noget, man lærte ret tidligt i mit tilfælde, fordi det var klart, hvad jeg skulle med i fremtiden, og jeg skulle efterfølge min far og blev dronning en dag, og så, da jeg var blevet det, så vidste man, at jamen, det drejer sig om, og så er der ikke meget mening i at gå rundt og misunde andre mennesker for noget som helst, fordi man har en forpligtelse. Og især, at det er en forpligtelse, som man er både glad for og stolt af at have. Og så det der, at folk i den grad bakker op omkring mig og min familie, det gør man virkelig, tror jeg, kan yde så meget som muligt. Og forhåbentlig det bedste. Naturligvis. Ja. Ja, mange tak. Jeg er et sted i mit liv lige nu, hvor der sker en masse forandringer, og der er en masse store beslutninger, der skal træffes. Nogle gange så kunne jeg godt ønske mig, at jeg kunne spole tiden frem og bede mit fremtidige jeg om et godt råd. Så mit spørgsmål til dem, det er, når de ser tilbage på deres liv, hvilket råd ville de så ønske, at de kunne give deres yngre jeg? Det er et flot spørgsmål, men det er ikke nemt. ja. Ja. Det er virkelig noget, man må tænke over. Hvad vil jeg have, hvis yngre jeg? Jo, at det går nok. Altså, den ene aften går man i seng og tænker, ej, himmels navn skal jeg stille op. Og det ligger man måske også og tænker på om natten, men så kan det være, at næste morgen, så ser der alligevel anderledes ud, og så sker der et eller andet helt uved, som ikke kommer spørgsmålet ved, som alligevel pludselig gør, at jamen, så får man... Alligevel, så får man sådan lidt et klap i ryggen, eller lidt vind, der kan føre en videre. Ja. Det plejer at komme, håber jeg. Og så lidt optimisme, det tror jeg, at man har brug for. Det var god råd. Ja, tak for det. Hey, goddag, deres majestæt. Ja, værsgo. Tak.
Mit navn er Maja Krogsgaard Bymand, og jeg har altid været fascineret af historie, og hertil, hvordan medlemmerne af kongefamilierne har sat deres unikke præg på historien og har bidraget til udviklingen af samfundet. Mange er hver især i sin tid og efterfølgende blevet kendt som solkongen, den jomfruelige dronning, løvehjerte, den benådige og kongen af folket. Og derfor vil jeg gerne spørge deres majestæt om, hvordan de vil beskrive dem selv som dronningen, og hvad de gerne vil huskes for. Ja, hvordan jeg skal beskrive mig selv, det ved jeg simpelthen ikke, men jeg tror i hvert fald, det jeg måske først og fremmest gerne vil huskes for, det var, at hun gjorde sig umage. Det tror jeg, at det bedste eftermæle, man kan få. Det er i hvert fald det, jeg har bestræbt mig på, lige siden jeg ikke var så gammel. Siden jeg blev klar over, hvad det var, at jeg skulle. Og siden der, ja, det er nu der snart 50 år siden. Det er ikke til at forstå, at der er gået så mange år. Men det kan man jo se på sig selv i spejlet, for eksempel. Så hvis deres majestæt skulle beskrive dem selv med et ord som dronning, hvad ville det så være? Et ord? Det er et enkelt ord? Nej, det ved jeg ikke. Nej, jeg er ikke så god til selvportræt har aldrig været min linje. Det tror jeg ikke. Men jeg kan love dem, at jeg gør mig umage. Også selvom jeg nu har prøvet det her job i mange, mange år. Der er ikke nogen anden måde, man kan gøre det på. Kommer fra Viborg, ikke? Ja, vel. Ja, og tusind tak, fordi vi må komme og se dem. Det er da en fornøjelse. Jeg har et spørgsmål, sådan lidt nysgerrighedsmæssigt. Jeg er meget fascineret af den overklassen, hvis man kan kalde det det. Det lyder måske sådan lidt negativt, men jeg er meget fascineret af etiketten, der er omkring kongehuset. Og så jeg et interview med dem for nogle år siden, hvor de i rette sat en journalist er kommet til at kalde dem du. Og det må man selvfølgelig ikke. Men så blev jeg bare nysgerrig på, hvornår må man ind det? Så tænkte jeg på, hvis kronprinsen for eksempel har haft en ven med hjemme, er man så dus med det samme på dem, eller er de hvordan er? Altså, da kronprinsen og prins Joachim var yngre, og så var man jo selvfølgelig dus med, som man er dus med børn under andre omstændigheder. Ja. Og så efterhånden, som de så jeg har mødt nogle af deres nu jævnaldrende venner, så har vi måske nok været disselig først, indtil jeg sådan ligesom fik fornemmelsen af, hvordan det var, og hvor tæt det var. Men jeg er dus med mange af begge mine sønners venner, og jeg har selv mange venner, og dem er jeg dus med som en selvfølge. Okay, ja, så. Jeg arbejder som psykolog og har mødt rigtig mange mennesker, og dermed også mange skæbnefortællinger. Så derfor vil jeg meget gerne spørge dem, deres majestæt. Hvornår stod deres skæbne klart for dem, og hvordan erindrer de det øjeblik? Ja, øjeblikket er måske svært at huske præcist, men det er jo klart, at det blev på det tidspunkt, hvor man besluttede at ændre tronfølgeloven, sådan at jeg som datter af min far kunne træde efter min far. Og det er jo klart, der stod det jo klart. Helt tydeligt. Og jeg var nok noget benovet over det og lidt skræmt, men især var min far frygtelig glad for, at jeg skulle følge efter ham og stolt af det. Og det var naturligvis den største støtte, man kunne have. Og så, jeg var 13 på det tidspunkt, i 53, da tronfølgeloven blev ændret. Og så lærte man jo at først at leve med det, og derefter at acceptere det, og det sidste var jeg glad for det. Ja. Fik de beskeden på en bestemt måde, eller? Nej, mine forældre snakkede lidt om det den vinter, lige så stille. Og så da selve afstemningen kommer, det var jo så gældende fra den 5. juni i 53. Så var det jo gjort sådan. Så stod det fast. Jeg kan egentlig huske bedst, at at min far var så glad for det. Og at jeg fik kæmpe støtte fra begge mine forældre.